Der er flere studerende i Aarhus end nogen andre byer i Danmark i forhold til antal indbyggere. Sådan har det været i årevis, hvor folk fra nær og fjern er kommet til byen for at uddanne sig og blive voksne. Og så sker det. Byen kommer ind under huden. Man forelsker sig, ikke kun i byen, men også i byens hold. Sådan har det været i næsten 100 år, og sådan er det stadig. Jeg kommer altså til i omkring 1. september 1965. Og, men altså AGF var min klub, hvis jeg må bruge det udtryk, allerede lang tid før. Men jeg fik dem jo kun sjældent at se. Men det ændrede sig jo, da jeg så kom til byen. Jeg kommer fra Grenaa, hvor man enten er man AGF-fan, eller også er man fan af en af de andre nærliggende klubber. Og jeg har altid bedre kunne lide AGF, end jeg kunne lide nogle andre. Og så flyttede jeg jo til Aarhus her for næsten 3 år siden i forbindelse med studiet, som jeg så gjorde, at jeg har mulighed for at komme til kamp ret ofte. Og jeg kan egentlig ikke give nogen forklaring på det, udover at jeg havde været i Aarhus nogle gange med mine forældre. Jeg kunne allerede dengang så godt lide Aarhus også som by. Og så var det jo naturligt også at holde med byens hold. I Aarhus er der godt 50.000 studerende. Blandt dem slutter mange sig hvert år til AGF og bliver en del af familien på Ceres Park. Enten som fan som for eksempel Kjell Holm eller Rasmus Tandholt, eller som spiller som Troels Rasmussen eller Jan Bartram. Eller blandt de tusindvis af AGF'ere, der mødes under træerne i Ceres Park og bakker byens hold op. Båndet mellem byens studerende og byens hold er stærkt. I høj grad, fordi det var jo sådan et, det var jo et bestemt miljø, som man kom ind i på studenternes hus og på universitet og lignende. Og der var man jo ikke alene om den sympati. Der var jo andre, der også holdt med AGF, men jeg var nok den mest udpræget af AGF'er, vil jeg sige. Jeg synes, at det giver en rigtig fed mulighed for lidt at komme væk fra unilivet, som godt kan være lidt de samme type mennesker, man altid snakker med. Det er der ikke noget galt med, men herude, det er sådan en større forbindelse med Aarhus som by, synes jeg. Kan man begrunde, at man bliver forelsket i en pige? Man kan sige, at hun ser godt ud, og hun var sød, og hun var skæg og alt det der. Men det er jo ikke en fuld ud gyldig forklaring. For mit eget vedkommende var det altså en kærlighed til den klub. Akkurat ligesom, du kan kalde det en eller anden form for forelskelse, ikke også? Og den har jeg så holdt ved. På mandag fejrer vi det tætte forhold mellem byens hold og byens studerende, når alle studerende er inviteret til hjemmekampen mod FC København og til studiernes tribunefest, hvor vi fejrer de studerende inden kampen. Og her vil nye studerende besøge Ceres Park for første gang, og dermed knytte bånd til byens hold, til Aarhus og til hinanden. For fodbold er familie, og i Aarhus og AGF er der altid plads til flere i familien. Vi ses på mandag. Glæden, når AGF vinder, den er uforbeholden lige så stor, som den altid har været. Det handler om mere end bare de 90 minutter, man ser på banen, men også bare følelsen, der er derude. Jeg har engang sagt det sådan, at jeg har lavet meget i mit liv. Kolossalt meget. Jeg har haft mange, mange, mange engagementer og siddet i et utal af bestyrelser, hvad ved jeg. Men det har til syvende og sidst, hvis jeg skal sige det sådan lidt muntert, det har til syvende og sidst kun været for at få tiden til at gå, til der var fodbold næste gang.